Mary og kronprinsen ud for første gang. Forsamling derinde af danskere, der vinder og gratulerer, sige tillykke og se de små for første gang. Vi havde fået at vide tidligere på dagen, at... Hvad? Skal du pakkes ud for hende? Blodprøver af begge børn. Tager du? Med tvillingerne. I går havde de bare 3-årsdag. Trøst hinanden, gør noget. Vilas! For 3 år siden gik det op i blæskift og babygylp, og jeg havde total ammehjerne og kunne ikke kapere andet end at bare være hjemme. Jeg synes, det var rigtig fedt at være med. Vi fik lidt fra begge sider, tror jeg. Vi fik nogle negative kommentarer, men vi fik helt sikkert også nogle positive, og de positive er da helt sikkert dem, man tænker tilbage på. At blive mødt på gaden og smile og vinke og sige hej, og hvordan går det og sådan noget. Det har været kanon. Det var sjovt at opleve folk, der ligesom følger en, fordi det har man ikke prøvet før. Så det var en speciel oplevelse, at der lige pludselig er nogen, der er sådan, gud, hov, jamen, hvordan går det med... de er virkelig inde i stuen, de her fremmede mennesker, man løber ind i, ikke? Så, hvordan går det med børnene? Nå, det går godt. Hvem er du? Økonomien var overhovedet ikke til det. Jannik var arbejdsløs på daværende tidspunkt, jeg var på barsel. Vi blev gift i år 2020. Men vi fik vores ringe, og vi fik dem også i det design, vi gerne ville have. Så det endte på en rigtig god måde alt sammen. Bortset fra, at vi blev ludfærdige bagefter. Det var det værd. Så skal I ud og brænde krudt af, tror jeg, I to uhyre.